du ligesom proklamerede arbejdsplads nu. Ja. Fordi jeg synes, det lyder interessant. Så har jeg haft lidt snak med Pelle efterfølgende, og så mødte jeg dig i tværfaglige. Ja. Og jeg vil sige, at der var nogle af de aktiviteter, der ligesom ligger i tværfaglige, kan jo sagtens gå ind og støtte op om det her projekt, og om arbejdsplads nu, og omvendt det. Så det skal vi da bare udnytte, så vi kan få glæde af de aktiviteter, der er forskellige steder. Ja, helt klart. Så kunne ikke være mere enig. Men jeg tænker, hvis vi lige tager runden rundt, hvad vi hver især sidder med, fordi jeg er nok den eneste, der sidder sådan med nogenlunde idé om, hvad de enkelte foretager sig. Så ved jeg ikke, om vi bare starter med... Jo. Først og fremmest, hvor er det fedt, at vi kan mødes, og super, at vi lærer det på grundlovsdag, fordi det begynder at ryge på rigtig mange måder, og jeg synes, det er smukt, at man kan det her, og lære den. En viser en vilje af, at når jeg er, whatever, hele dag. Nej, lad os sætte noget i værk. Det vi sidder med lige pt, det er, jeg spiller på to strenge i Soul United, og jeg tager ordet for banen, jeg er gennemfrem nu. Det mest konkrete er det her pilotprojekt, vi foreslår for Københavns beskæftigelsesborgmester, Anne Mae Allerslev. Vi har sendt sådan et oprindeligt pitch udkast til projektet, og har så et møde her den 26. Hvor man med hende og en fra forvaltningen, hvor vi ligesom skal have konkretiseret og solgt idéen, således at vi kan køre videre med den i et eller andet regi. Der kommer nok til at tage et stykke tid, for selv hvis man går ind for at se, at det bliver realiseret. Grundlæggende set, så er det en projekt, hvor ledige med iværksætter ambitioner kan melde sig til et program, hvor de får et halvt til et helt års fritagelse fra at stå til rådighed for arbejdsmarkedet, for så at kunne udfølge deres iværksætterambition. Vi vil gerne supplere det med så et målrettet kursus, som vi vil komme til at lægge i løbet af den periode, de har med workshops og oplæg. I løbet af den periode, de har det her. Og et projekthus, kan man sige, et sted, hvor folk sidder sammen. Fuldstændig tråd med arbejdspladsen nu tanker, men så konkretiseret omkring den her gruppe af iværksættere, som er blevet en del af det her. Fordi så har man dem samlet, og så er det så den vidensdeling, som er allermest relevant for den skulle gerne ske af sig selv i det hele. En af grundtankerne i det her er open source vidensdeling. De mennesker, som har leveret grundlæggende idémateriale til det her, er alle sammen sociale iværksættere og er dybt ind i den her open source tankegang, så det er ligesom bare ikke nogen, der kræver ejerskab omkring nogle af de her idéer. Den blev oprindeligt formuleret af Peter fra Creature, som er sådan et tremands innovationsbyrå, der holder til på Copenhagen Projects, men også bruger huset her. Vi kom så bare ind, fordi de ikke lige havde tid i PT til at gøre noget ved den idé, og jeg greb dem med et kyshånd, fordi den spiller meget godt sammen med det kursus, vi har, vi gerne vil starte op. Som et andet projekt, og det er videnspiloterne, kalder vi det. Som simpelthen er, som inspirerer, seksårskursus inspirerer ledige med en socialt innovativ tilgang til ting. Så det er noget andet end de der videnpilotordning? Officielt, altså vi har et løsligt samarbejde med Forsøgs- og Innovationsstyrelsen, og videnspilotordningen er bare et godt eksempel på, hvordan man kan tænke sin egen karriereudvikling og tænke innovation. I samarbejde med altså private virksomheder, det offentlige, og så den idékraft, man selv repræsenterer. Så at søge videnpilotstillinger ville være en oplagt forlængelse af det kursus. Men det er bare en mulighed, og vi vil gerne sådan promovere hele den tankegang, som nu er mulig i det her virtualiserede informationssamfund. Men det er et andet spor, og vi har de to ting kan nemt hænge sammen, men umiddelbart har vi valgt, at de ikke kan sige, at de ikke behøver at hænge sammen. Det er sådan et grundelement i det. Altså det vi har det her møde på mesteren, og så bliver det altså det make a break den dag. Altså om det er noget det projekt fra jobsøgers, jobskaber kalder vi det, om det er noget vi arbejder videre med, fordi borgmesteren skal på en eller anden måde give thumbs up for at den politiske velvilje der skal ligge i de 2, 3, 4 grundregler ved ledighed, som skal omgås for den her gruppe af iværksættere. Altså at de vil få lov til at være fritaget fra
fra jobsøgning, ja, og rådighedsmøder osv. Vi har så også et element med ind over, eller foreslået et element med ind over, som er, kan bruges til forvaltningsinnovation, hvor, hvor vi vil gerne vil eksperimentere med, med åben og offentlig rapportering om den her, lad iværksætterne rapportere åbent og offentligt om, om den proces, de gennemgår. Simpelthen med 1-2 updates om ugen i en fælles database om altså ugens møde, ugens fodfejl osv. Facilitere den her åbne vidensdeling, men også lægge det offentligt ud, ja, for at vise, at det kan lade sig gøre, og for at få nogle data ind på den måde, som studerende ved tilknyttede institutioner, for eksempel FLYK, filosofi og økonomi på CBS, vil kunne arbejde med og producere data, altså rapportere omkring datasættene, som kommunen vil bruge til noget, men måske vil være interessant i andre sammenhænge også. Men også altså, det element, at behøver ikke være, vi vil gerne have det med ind over, også fordi at så får du åbnet døren for altså forvaltningsinnovation i den forstand, at du kan få brugermedinddragelse og brugerstyring og åbenhed omkring det. Ultimativt set ikke, så er det den her med, altså, hvem har behov for et rådighedsmøde, når konsulenten egentlig bare går ud og kigger på Facebook. Men der er en del skridt hen imod det i den her proces. Og sidste element, fordi vi er socialt innovationssætter og har nogle etiske principper og baggrund, vi præsenterer det som et socialøkonomisk budget omkring det her, blandt andet projekthus vil blive lavpraktisk som det her, ikke? Altså, holde omkostningerne nede, og at for at modgå eventuelle argumenter om, at det her vil være konkurrenceforvridende, for det kunne det jo blive, for de folk, som får lov til at opstarte deres eget iværksætteri, enkeltvis eller i grupper på dagpenge, så vil foreslå vi, at man sætter krav om, at der skal være noget innovativt, noget grønt, noget bæredygtigt, socialøkonomisk, et eller andet nyt ved den måde, altså idé, man præsenterer, eller den måde, man vil præsentere den på, som grundkrav for at komme med i programmet. Hvem skal screene det, eller beslutte det? Vi foreslår et lille udvalg, som består af folk enten fra erhvervscentrene, væksthusene, nogen fra kommunen, og så eventuelt nogle udvalgte tidligere iværksættere. Ja. Det kan være, man har lyst til at give profiler som Torborg eller nogle af hans kalibre. Ja. Men det har vi ikke låst fast, hvem der skal sidde og screene det. Det kan være, at det bliver en person eller en enkelt instans, simpelthen forskellen på omkostningerne af det. Og de vil se, hvilket bliver kommunens beslutning. Okay. Godt. Må jeg lige spørge, hvem finansierer jeg? Eller hvordan finansierer I de her? Vi er ikke finansieret. Vi har kørt det her frem. Basis på frivillig arbejdskraft. Okay. Og forskellige, altså, lave forskellige former for overførselsindkomst. Altså, ja. Firmaet er registreret som selvstændig bibelskæftighed for mit vedkommende. Ja. Og i en eller anden forstand, så bliver det sådan, når vi en del af, vi har planlagt i hvert fald, så det er ikke endelig fast besluttet, nu en del af det strategiske pitch til borgmesteren at sige, at der er folk, der gør det her, fordi vi også godt ved, at der er behov for det. Ja. Og det kræver bare en helvedes masse. Man bruger en del tid og ressourcer, og det kræver, hvor det kræver først kræver mod, så kræver det dybtgående kendskab til systemet og nogle sociale kompetencer at kunne strække alt det her sammen, når reglerne og rammerne er, som de er. Og det vil gøre en verden forskel, bare for at få lov at sige, at jeg er iværksætter på dagpenge. Watch me war. Ja, ja. Men nu så er jeres ambition også med det, I laver til borgmesteren, ikke? At de skal... Jeg skal på lønningslisten på en eller anden måde, vi kan jo ikke blive ved med at være. Det er derfor, vi lægger rigtig mange kræfter i det her, fordi vi har målretter. Altså, vi har målretter alt det, jeg laver i den retning. Ja. Det andet er netop uholdbart. Kan man sige, mange andre idéer, vi har rørt ved i løbet af det sidste halvanden år, alt i alt. Eller et år har firmaet kørt. Der er ikke nogen af dem, vi har kunne konkretisere. Jeg har så heller ikke søgt om nogen støtte. Nej. Blandt andet, så har jeg valgt at gøre en død.
udvendigheden og sagt, jamen, nu viser vi, hvad der kan lade sig gøre, fuldstændig uden andet end hvad man kan smide i et privat kapital. Ja. Blandt andet, hey, videodokumentation, det kan godt gøres billigt. Ja. Ja. Skal jeg? Ja, så kan vi ikke bare tage den? Jo, vi tager den over. Række, for jamen, altså, jeg er er sådan ret nystartet, som sagt, med hele det her innovation og iværksætter. Jeg har tidligere haft min egen virksomhed, som lille oversætter. Du hedder? Med Morten. Morten. Oxenbøl. Okay. OX. Altså, der skal... Og men det gik jeg jo ikke faktisk. Der var ikke rigtig, der var ikke nok arbejde. Jeg var tolk og oversætter i japansk og engelsk og dansk. Så, og jeg kan med japansk og PhD i historie og har siddet på historie nu og arbejdet på en masse på nogle forskningsprojekter og sådan noget. Men nu vil jeg prøve noget andet. Og jeg synes tanken om at tænke de her innovationsprocesser på den, altså lave innovative innovationsprocesser, var jeg lige ved at sige, er ret fascinerende, synes jeg. Jeg synes, det er rigtig spændende, det I har gang i også. Jeg startede mine tanker et andet sted måske, nemlig omkring, hvem er det, der skal samarbejde. Jeg har på min tid på universitetet, har jeg sådan prøvet at arbejde lidt for, at vi skulle prøve at komme uden for murene, vi skulle prøve at lave noget samarbejde udenfor, vi skulle bruge de studerende som en ressource, og ikke kun som nogen, der skulle tage eksamen. Og det har jeg sådan prøvet at slå til lyd for i forskellige udvalg på universitetet. Det er bare tomt maskineri at skulle igennem, ikke? Fordi der er studieordninger og sådan noget, det kender I sikkert altid. Mm-hmm. Men jeg prøvede sådan at se, de måtte være en ressource. Ikke? Altså, de studerende er en kæmpe ressource. Selvfølgelig undervisere og forskere er jo allerede en etableret ressource. Ikke? Men de kommer ofte ikke rigtig ud, i hvert fald på humaniora. Kan det være rigtig, rigtig svært at komme og få dem i spil i innovationsprocesser. Ikke? Og de tænker, at de har jo deres gode hyre derovre. Ikke? Og de er jo under pres, fordi de skal jo publicere, de skal undervise, de skal vejlede og alt sådan noget. Der er ikke rigtig overskud eller plads, ofte i hvert fald, til sådan at få dem ud og deltage i projekter, som ikke decideret er støttet af en eller anden større fond eller et eller andet. Ikke? Og det synes jeg var ret ærgerligt, og især studerende, synes jeg. Nu har jeg selv været vejleder, og sådan noget, de studerende ved jo meget mere, end jeg gør ofte på det, de sidder og skriver opgaver om. Ikke? Det kunne de jo sagtens bruge aktivt, ikke? Og det har jeg arbejdet lidt for. Men nu er jeg så ved at være færdig med at være på universitetet, og så tænker jeg, jamen, det må jeg kunne sætte i spil på en eller anden måde, ikke? Og prøve i hvert fald, det vil jeg gerne. Så mit udgangspunkt er det der, hvordan får man de der ressourcer i gang. Ikke? Og så sad jeg sådan lidt og brainstormede på et tidspunkt, faktisk inden, lige efter vi havde haft det der vores iværksættermøde i Tværfaglig Akademi, og så sad jeg sådan og tænkte, hvad er der ellers af ressourcer derude, som ikke bliver brugt? Ikke? Og så slog det mig, at især for unge iværksættere, det unge iværksættere står akut og mangler, som jeg ser det. Det er kontanter. Altså selvfølgelig penge, ikke? Men det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved i første omgang. Ikke? De mangler kontakter og netværk, ikke? Til industri, de mangler kontakter og netværk til erhvervslivet. Hvem har det, som har mulighed for at give det? Jo, tænker jeg, pensionerede erhvervsfolk. Eller kan vi sige, eller generelt bare de ældre, altså dem, der har været på arbejdsmarkedet rigtig mange år, og nu har trukket sig tilbage og sidder og kigger ud i luften. Det er jo en kendt sag, ikke? Også, at især folk, der sådan har haft meget aktivt erhvervsliv, de går jo helt ned med stressen, når de bliver pensioneret, fordi de ikke aner, hvad de skal stille op med deres tid. Ikke? Og der er ikke brug for dem længere, de har ikke noget sted at gå hen. De har en kæmpe erfaring, som de ikke bruger til noget. Og det, jeg kender til ældre selv, det er, at de meget gerne vil snakke om det. Ikke? De vil gerne have det ud, ikke? Også og dele ud af det. Ikke? Og hvorfor så ikke bruge dem? Altså, vi har nogle ældre, der har brug for at komme af med noget, ikke? Og vi har nogle iværksættere, nogle unge, som har brug for at høre noget. Ikke? Mm-hmm. Det er jo tosset, at de to ting ikke hænger sammen, ikke? At man ikke får sat det i spil. Så det er min ambition er at
at få, at få ældre saner ind over alt det her. Ikke? Det er sådan, det, det er sådan mit innovative bidrag, kan man sige. Det er at få, få, få de her, få den ressource ind også. Altså tænker du, udenbart, så lyder vildt god idé. Jeg har noget lignende engang for længe siden. Mentorordninger, tænker jeg. Ja. Altså målrettet sådan 1-2, eller 1-1, hvor, hvor det sådan, man finder mennesker, der, der passer sammen i et par, og så kører de et mesterlærer. Ja, det kunne, det kunne, kunne godt være en model. En anden model er sådan set at have et, et center, altså et, en lokation, der har jeg ikke tænkt så meget over. Det, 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 det er ikke sådan lige der, hvor jeg startede i hvert fald, og sådan noget tænke i, i de logistiske ting. Men, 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 men at have et center, hvor man kunne mødes på daglig basis, hvor man kunne også lave de her brainstorm-seancer, hvor, hvor iværksætter kunne komme og, og fortælle om deres idé, og så der sidder nogen og lytter på både iværksætteren, men også vores seniorgruppe, eller hvad man skal kalde det, ikke? Som så kan sige, det har jeg hørt noget om, eller jeg kender en, der har engang har lavet noget lignende, eller et eller andet, jeg skal prøve at se et eller andet. Ikke? Det kunne man forestille sig i hvert fald, ikke? Eller det er måske en svær ting at gå videre ved, men udgangspunktet skal selvfølgelig være, at man ikke siger, at det kan ikke lade sig gøre. Altså alt kan jo lade sig gøre, ikke? Men, men vi skal bare finde en måde at så få det til at løse sig på. Ikke? Så det, det er måske mest, i første omgang synes jeg, at det vil være, at man, at man havde et forum, hvor man kunne mødes og så brainstorme på projekter. Og så, hvis der er nogen, der sådan, der er kemi, og hvis der er, er vilje til det, og sådan noget, så kunne man så gå indgå i nogle mere, nogle tættere partnerskaber, kan man sige. Med sammen måske med det center vi skulle lave, eller med dem der er tilknyttet center, ikke, som facilitatorer eller hvad man skal kalde det, ikke? Var tanken, fordi sådan noget det kan hurtigt, hvis ikke der er nogen der sådan holder styr på det, ikke, så er det sådan, jamen, hvem ringer til hvem, hvem sørger for mødet og sådan noget, så der skal være nogen til at holde styr i det, ikke, men det er i hvert fald det er sådan umiddelbart min tanke, ikke? Og det, nu er det sådan lige de ældre, ikke også, fordi og jeg tænker den burde være til at pitche på en eller anden måde, ikke også, fordi det er en ting som ligger også kommunen meget på sinde, ikke, og det offentlige i det hele taget, ikke, at få mobiliseret de ældre og få aktiveret de ældre og sådan noget. Men det er igen sådan, det virker så passivt, ikke, vi skal aktivere de ældre, ikke? Vi skal have dem til at lave noget, ikke også, men der er ikke så meget med det der, at vi må bruge deres ressourcer på nogen måde, ikke? Og det synes jeg er lidt ærgerligt, ikke? Så den skal lige vendes rundt en ekstra gang, ikke? Og det er ikke bare aktivering, det her. Og det er så bare de ældre, men man kunne også tænke alle mulige andre grupper, indvandrere, uden arbejde, altså få dem i spil også på en anden måde, ikke? Men det har jeg ikke gjort mig så mange overvejelser om, men det er i hvert fald det udgangspunkt, jeg har, ikke? Det er at tænke i grupper, man kunne mobilisere, ikke? Som har ressourcer. Jamen altså, jeg hedder Joel, ja. Og jeg har startet det her, eller forsøger at starte det her arbejdsplads nu. Og sådan lige mens vi har siddet og snakket, så lige inden jeg vil fortælle, hvad det handler om, sådan kort, så lagde jeg bare mærke til, at der var nogle ting allerede nu, som gik igen. Altså vi arbejder alle sammen med det der, en eller anden form for bedre udnyttelse af ressourcerne, hvilket er sådan, udover det er på en eller anden måde op i tiden, så er det også sådan den eneste vej, som jeg ser det, Danmark kan gå som land, hvis vi skal klare os igennem det her der står, krise eller recession eller hvad det nu er, så er vi nødt til at udnytte ressourcer bedre, så er vi nødt til at bruge de ting, vi allerede har bedre, og det er jo netop, i stedet for at kalde det ældrebyrden, ikke? Så ældrebanken eller et eller andet, fordi der er en masse akkumuleret viden, og der er en masse akkumuleret viden i arbejdsløs, både akademikere, men også almindelige faglærte arbejdsløs, som, altså, hvor man har det der passive syn på dem, at det ældre byrden, som man putter i en eller anden boks, og som man aktiverer. Det er de arbejdsløse, som man putter i en eller anden boks og aktiverer. Men det er også de studerende, som man også holder i en eller anden form for passiv boks. Man må ikke arbejde, mens man er studerende. Man må heller ikke arbejde, mens man er på pension, eller, altså man må, ja, det bliver passivere, som hvis man bruger det økonomiudtryk, så bliver det passivere, ikke? I stedet for aktivere. Jo, men det er noget, der koster penge. Og det er i grunden absurd, altså. Nå,
Men en anden ting, som vi er lidt til fælles, synes jeg, det er det der projekthus eller innovationshallen, eller altså den, de her rammer, hvor man faciliterer mødet inde i, som også, som jeg også ser, som vi har lige umiddelbart til fælles. Det er mit projekt går ud på, det er sådan fire ting. Det er en serie møder, som er, hvad skal man sige, iværksættermøder for begyndere. Altså for det målrettet de folk, som ikke måske selv lige umiddelbart ser sig som klassiske iværksættere, men som ikke lige nu er i stand til at få et job, fordi der er mangel på jobs. Så det er sådan lidt, hvor man prøver at invitere en, der repræsenterer A-kassen, til at fortælle om lovgivningen. En, der repræsenterer kommunen, til at fortælle om de tilbud, kommunen har for iværksættere. Og så en, der repræsenterer iværksætteriet, men ikke sådan, altså det behøver ikke nødvendigvis en, der har lavet en eller anden vækst iværksættervirksomhed. Det skal nok mere være en socialøkonomisk virksomhed eller et eller andet. Nogen, der har kastet sig ud i et eller andet projekt, som de brændt for, uden at have sådan økonomisk vinding eller et eller andet for øje. Fordi det tror jeg, altså mange vil gerne have et job, i hvert fald hvad jeg fornemmer, hvor de kan putte deres sjæl ind i det, og det ikke kun handler om penge. Så det er sådan en lidt vigtig vinkel på det for mig. Altså så afholdes nogle møder, måske en gang om måneden, hvor man inviterer folk til at deltage i dem, og hvor de kan få information og blive inspireret til, det var godt nok et crazy projekt, ham der har lavet, men hvis han kan, så kan jeg også, ikke? Altså det er lidt det, der sådan er. Så er den næste idé, der er at afholde netværks-events, som er sådan nogle lidt større events, hvor man egentlig bare faciliterer mødet mellem mennesker. Har nogle borde, som folk, hvor man har inddelt borgerne efter nogle temaer, og så sætter folk sig ved det bord, som de, eller det sted, som de synes er interessant. Og så har du lige pludselig en gruppe allerede samlet, som har et fælles udgangspunkt, fordi at de synes, at green tech er spændende, eller de synes, at det er spændende at arbejde med hjemløs, eller et eller andet. Det arbejder vi stadigvæk lidt på, sådan helt konkret, hvordan det skal være. Så er der, det at skabe projekthus, eller et arbejdsfællesskab, som er efter Bryggen 93, som ligesom er forbilledet på en eller anden måde, eller Københavns projekthus. Hvor man kan tilbyde ledige en dagligdag, som er altså et sted, hvor man kan møde op, et sted, hvor man kan få kolleger, et sted, man kan få alt det, som man ikke har i sin lediggang, undtagen et job nærmest. Ikke? Og hvor man kan arbejde på sit projekt så koncentreret, at som lovgivningen nu tillader det. Mm. Og til det så skal så tilknyttes en form for mentorordning. For både at holde sådan folk lidt op på, hvad de laver, men også for måske at forskellige igen så socialøkonomiske virksomheder eller sociale entreprenører eller kulturelle entreprenører kan få tilgang til arbejdskraft. Det kunne være, der er noget, der hedder trampolinhuset, som jeg ikke ved, om I har hørt om, som er sådan et brugerhus for flygtninge. De har altid, mangler altid, du ved, en hånd til at få løst en eller anden specifik opgave, en flyer eller et eller andet. Og det kunne så passende være noget, man kunne få de her folk, der sidder her, til at arbejde ind over. Og der vil ikke være nogen, altså det skal skrues sammen på en måde netop også, så man ikke laver noget, der er konkurrenceforbrydende, fordi at når man, mange af de her sociale entreprenører, de har ikke nogen penge, så de vil aldrig gå ud og hyre en kommunikationsvirksomhed eller et eller andet til at producere et stykke materiale for dem. De vil altid alligevel finde, enten lave det selv, eller finde nogen i deres netværk, som kan lave det til dem, for der er ikke nogen penge. Så på den måde, så går man ikke ind og blander sig i et marked og piller ved det. Og det tror jeg er ret vigtigt, både hvis man skal have støtte til det, men også hvis på en eller anden måde, hvis det skal blive et fair system. Altså. Og som det er nu, er det ikke finansieret.
overhovedet. Men vi kører efter den filosofi, at der skal rykkes på tingene hele tiden for at få det i gang. Og det skal også kunne starte op uden uden finansiering. Altså møder koster ikke noget at holde, hvis man kan få oplægsholderne til at komme gratis. Og netværkseventet kan man måske finde sponsor på. Projekthuset, det handler om at finde en billig adresse, og så få folk til at smide 500 kroner hver måned. Eller et eller andet. Så i virkeligheden, så kan det godt køre af sig selv måske. Det vil selvfølgelig være rigtig fedt at få penge til det. Men i stedet for at sætte sig og skrive en masse fondsansøgninger, mens det stadigvæk bare er på tegnebrættet, så er ideen lidt mere at prøve at statuere et eksempel. Og så, når man først har produktet ude, så prøve at få penge til det. Så har man ligesom bevist sit værd. Og det er allerede noget fysisk. Det tror jeg var det, sådan helt kort. Men det er selvfølgelig mange ting, vi gerne vil. Men de hænger alle sammen, vi synes alle sammen, de hænger alle sammen. Og jeg synes også, der allerede er mange paralleller til det, I to i hvert fald allerede lige har fortalt. Ja, jamen, altså jeg startede egentlig min virksomhed, fordi at jeg fik et par konsulentopgaver i min gamle branche, biotekbranchen. Og et eller andet sted, ideen, jeg har altid haft et lønmodtager-mindset. Jeg er opvokset i en lønmodtagerfamilie, og jeg har ikke set mig selv være selvstændig. Indtil jeg så blev ledig fra mit seneste job. Jeg blev ved med, og jeg arbejder meget i netværk, og det gør jeg også, da jeg var færdiguddannet, og det tog jeg så op igen med det samme, genopfriskede min netværkstang. Og det handler også om at bare lave nogle arrangementer, hvor folk mødes, fordi der kommer altid noget godt ud af det. Og man får altid nogle relationer med, som man også får glæde af senere i livet. Så det gør jeg selvfølgelig med det samme. Og så slog det mig, at dem, der ofte kommer til de møder, det er ledige, de har tid om dagen, det har alle de andre ikke. Jeg tænkte, det var godt nok mange kapaciteter, og det var folk med fantastiske idéer, de havde opnået mange ting igennem livet. Der var simpelthen nogle kompetencer, der bare blev spildt, så det battede. Så jeg sagde, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Det må vi gøre noget ved. Og så begyndte jeg sådan så småt at lege med, sådan den tankegang. Og det første, vi ligesom blev enige om i den første gruppe af interesserede selvstændige, det var, og det var, jeg vil sige, det var lige så meget også kommercielt, fordi vi skal også have noget at leve af. Mm-hmm. Så et eller andet sted skal der komme nogle penge ind. Men det, vi ligesom havde som fælles omdrejningspunkt, det var sådan noget finansiering af de der opstartsidéer, vi havde, der så strittede hver sin retning. Så derfor lavede vi det crowdfunding-site, hvor man ligesom kan samle penge sammen til et projekt. Og det kan være alle mulige projekter, lige fra en, der ønsker at udgive en plade, til en, der vil arrangere en koncert, eller trykke en bog, eller you name it. Der er ravl og krat i nogle af de der crowdfunding-sider, projektidéer. Og der groede min iværksætter-tanke. Og den startede jeg så for cirka et år siden. Det jeg gør, det er, at næsten alle de idéer, jeg ser, dem vil jeg godt gøre noget ved, hvis jeg føler noget for dem. Og det er, uanset om det er kommercielt eller ej, jeg har lige nu, der kører noget e-bog, forlags og bogudvikling. Og det skulle gerne give nogle penge altså en gang. Men ellers så har jeg lavet noget kurser for ledige, der gerne skulle give nogle jobs. Så jeg har noget dokumentation, noget fakta. Og grunden til, at jeg overhovedet gik ind i det her, det var sådan set, at jeg begyndte at tænke på innovationsprocesser, som jeg blev nysgerrig på, og jeg godt ville lave et kursus i.
Og da jeg så så det her, så tænkte jeg, at der er simpelthen for mange ting, der spiller sammen her, til at det må gå tabt. Ja, så det er jo sådan set grunden. Jeg vil sige, jeg er enig så langt, som jeg synes, det spilder ressourcer. Dem vil jeg godt samle op på. Jeg vil sige, jeg er ikke så stringent på, at det skal være socialøkonomisk. Fordi vi har brug for vækst i samfundet, og vi får altså ikke vækst af at gå og klippe hinanden. Mm. Så et eller andet sted er det fint for mig, at der også kommer nogle kommercielle projekter ud af det. Ja, helt sikkert. Så det har ligesom været min grundholdning. Jeg vil hellere... Dem, jeg egentlig vil takke mine... nu har der været kurser, jeg tilfældigvis har kastet mig over. Det kan også være andre ting. Det, jeg egentlig godt ved, det er folk, der kan lide at være i et innovativt miljø. Om det så er som med en lønmodtager, eller som iværksætter, eller det ved de måske ikke selv. Men det kunne være... det kunne være en genial mulighed for dem at blive klogere på det. Og det var derfor, jeg ligesom tænkte, hvis man starter med at lære noget om, hvad skal der til i en innovationsproces, så ved man også, hvad man selv kan byde ind med, og hvad man eventuelt mangler. Og så tage den derfra. Om man så hjælper dem i retning af en stilling i en udviklingsafdeling, fordi de byder ind med noget meget specifikt, eller om de har en bred palet, så de bliver til iværksættere. Det er for mig to fuldgyldige succeskriterier. At få folk ind i en eller anden ramme, om det er et hus, eller hvad det er, eller en plan, eller hvad vi kalder det. Det er for det, jeg godt vil opnå. Så. Så vil jeg sige, jeg har ikke en større forretningsplan lige på det her område. Der har jeg bare noget jeg godt vil. Og så kan man sige, at jeg har altid, netop tværfaglig akademiker, noget jeg har haft lidt gang i længe, men uden at det er heller ikke nogen forretningsplan. Det er bare noget med, at folk har noget ud af det, og de får netop en hverdag som ledige, typisk. Det bruger de meget, de der, når vi kører ugentlige møder eller 14-dagsmøder. Brug det til ligesom en ramme, og også et fællesskab, man holder hinanden op på at få lavet de ansøgninger, eller de serverer, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Sådan har det ligget som en ramme for mange ledige igennem tiden. Men det bliver innovation nu, gør ikke noget. Nej, jeg hørte jo lidt af de der forskellige ting, og mine observationer, de lå nemlig også på, at de ligger nemlig meget tæt op ad hinanden, og de overlapper på nogle områder. Jeg oplever også lidt, at hver især har fokus på lidt forskellige områder. Når jeg arbejder med idéer, så gør jeg det, at jeg visualiserer slutresultatet. Fordi det gør, at jeg kan formulere mig meget mere konkret til, hvad det er, til vejen derhen også. Og det hjælper ind i beslutningsprocessen. Og hvis jeg ser sådan, forestiller mig et eller andet, der kunne ske med de her fire projekter, koblet sammen en eller anden fremtid, der fungerer, så ser jeg lidt, at de idéer, vi hver især repræsenterer nu, de repræsenterer noget, man kunne sige, det var hver sin forskellige ansvarsområde i et eller andet fællesskab, der fungerer. Det falder den meget naturligt til. Og hvis jeg sådan lige kort, så det jeg så, det var, at der var typisk noget med mentorordning, udnyttelse af ressourcer, det kunne også være, jeg tænkte også ældre ledige, der er nogen med erfaring, og de kunne måske få flere små deltidstilknytninger til flere forskellige virksomheder, så komme ud af ledighedssystemet den vej rundt. Det var sådan de tanker, jeg sådan lige umiddelbart fik, da jeg skimmede dit projekt igennem. Jeg tænkte, at I stod lidt mere for sådan nogle generelle kurser, men med noget, der også virker udviklende på folk, sådan holdningsafklarende og bearbejdende tiltag og sådan noget. Så lidt, det var den vinkel, I lidt kommer ind med det i, ikke? Og du har noget med noget,
hussammensætning, altså noget med og koordinering af de ting, der sker, og altså det er jo ligesom det indtryk, jeg har fået af der er projektet fra mødet der i Open Projects. Mm-hmm. Og så må jeg sige, hvor jeg placerer mig selv, det er lidt svært at sætte de samme ord for sig selv, ikke? Men det jeg har arbejdet med, det er netop meget med exit-strategierne. Altså det kursus, jeg har lavet nu i kvalitetssikring, som der er eksamen i næste uge og afslutter det, ikke? Der har jeg netop gået meget efter, hvad er det, der gør en forskel i den sidste ende? Hvordan tænker de har fået et job. Hvordan har de fået det job? Hvad var det, der gjorde forskellen i det tidligere forløb? Hvad er det, jeg skal fokusere på at få lagt ind i forløbet? Og på den måde bearbejdet det, der ligesom var i samarbejde med de mange andre kapaciteter, der har været med ind over os. Ikke? Og så jeg også noget andet. Jeg ser lidt, at vi er lidt forskellige i typer mennesker, og i sådan baggrund og alder, sikkert også arbejdsmetoder, sådan som det er meget kortfattet, hvad jeg har sådan på Danmark indtryk, ikke? Men jeg kunne godt forestille mig det, og sådan, hvad man har af tankegods og holdninger, er der også nogle variationer på undervejs. Og man kan sige, de observationer, de medfører sig også nogle ting. Jeg kunne forestille mig, at det godt kunne give nogle udfordringer i samarbejde, specielt hvis det skulle gå så hurtigt, som at det var noget, der kunne komme med til et pitch til borgmesteren. Så var der godt nok, det ligger noget pres på, og det kan godt give nogle udfordringer. Og vi bliver også nødt til sikkert at bøje af på nogle af de idéer kill your darlings koncepter, ikke? Altså der må være noget af det, hvor man bliver nødt til at file af, ikke, for ligesom at komme ind. Og man kan også sige, at der er en anden ting, og det er både hvis man bare siger, at man kører det som gruppe, så bliver ejerskabet bliver mere uklart, og hvem der har kan bryste sig og hvad og sådan noget. Og hvis det bliver det lagt frem til borgmesteren, så bliver det endnu mere usikkert, fordi man kunne også godt forestille sig, at det altid, jeg har lige et flok embedsmænd her, jeg mangler nogle opgaver til, dem sætter jeg lige til at køre det, mm-hmm. ikke? Og så står vi der. Ikke? Jo. Og det er nogle risici, som vi må forholde os til. Til gengæld, så vil jeg også sige, at hvis vi lykkes med at finde ud af noget af det her, det der er min erfaring, det er, når folk er lidt forskellige, så er man også nødt til at grænske sig selv, men man bliver udfordret lidt på, hvad er det, der er væsentligt i de enkelte elementer, hvorfor er det vigtigt, hvordan kan vi få dem til at spille sammen, så de til sammen bliver bedre. Så hvis vi lykkes med at få det mødes på midten på en eller anden led på det her, så vil det samlede resultat blive langt, langt bedre. Det vil give et langt mere seriøst signal, og det vil give en større, altså set fra for eksempel borgmesteren eller andre interessenters side, vil det give en langt større sikkerhed i samarbejde og partnerskaber, fordi at der er forskellige kræfter, og man ved også, at selvom en går ned, så dumper projektet ikke. Mm. Og man kan jo bare sige, at man er joint venture, er forskellige, fordi så ved de ligesom, at når man, altså, der er et eller andet her, der ligesom dækker af for hinanden, i hvert fald. Vi vil få et bedre underbygget projekt, simpelthen, fordi vi kommer rundt i flere kroge, når vi er forskellige typer også. Og ikke mindst, så bliver det, giver det en bredere tiltrækning, fordi vi er nødt til ligesom at tage hensyn til forskellige grupper og forskellige vinkler på tingene. Og det giver en bedre formidling og et større netværk, for at nævne et par af dem. Så må jeg sige, det endelige projekt vil være langt, langt skarpere og mere konkret formuleret.
når vi kommer med forskellige ting. Mm. Og det giver langt større chancer for salg. Ja. Så vi på en eller anden måde tilsammenbringer kontinuitet og vedholdenhed. Man kan hjælpe hinanden over de der sådan lidt svære der er perioder, hvor man bare ikke får så meget fra hånden. Der kan de andre bære ind igennem og få... Og der er opgaver, man synes mindre om. Og der er måske nogle af de andre, der ligesom kan tage med eller holde en fast i dem. Ikke? Og så sikrer det fremdrift. Simpelthen. Så det er jo ligesom de elementer, jeg tænker, det er... Der vil være noget at hente her. Der var... Ja. Ja. Ja, jeg tror, det sådan set var... Det jeg synes jeg ligesom... Jamen altså, i første omgang, jeg er egentlig i stort set alt, hvad jeg har hørt, helt uret rundt, og det, jeg tror, at de fleste ville være det, det er simpelthen, fordi det er jo en ret åbenlyst ting, og har været det et stykke tid, men er blevet det mere og mere og mere, at der skal en ny ting en induktion til, og det bliver underligere og underligere, at der ikke kommer noget fra politisk hold. Men jeg har set længe nok, ikke? Jeg havde sådan en lille håb, at den nye regering kom ind, ikke? Og der var adskillige politikere der havde meldt ud før valget jo, at de var godt klar over, at beskæftigelsesdelen skulle reformeres for mig, og helt hen i verden. Og værsgo, sådan blev det den mindst mulige lappeløsning i et halvt års forlængelse til dem, der først ville ud i systemet, ikke til alle. Og så gik der jo 150 dage, før det blev endelig vedtaget, at det blev sådan. Så det er sådan lidt fint nok. Dermed ligger det klart, at det må komme ned fra. Ja, eller ikke ned fra, men ind fra civilsamfundet med borgerskab i en eller anden forstand. Jeg ser kan nemt se den samme fede vision for det, og mindst et sådan projekthus med alle de her elementer, der kører sammen i hver kommune eller hver by. Lad os finde ud af, hvordan det kan hænge bedst muligt sammen. Med de to-tre proviso, at nu var det første sammen, at kun har en halv time hos en fortravlet og meget karrierebevidst ung politiker. Hvor stort et velkomponeret fletværk af sammenhængende elementer kan man nå at præsentere. Og så ellers, altså, hvad kan vi nå at vise til eksempler på? Et af de spørgsmål, jeg skal ned i forhold til din idé, Morten, er. Kender du nogen eksempler på det her sker? Har du nogen erfaring med det, altså, at ældre, personerede erhvervsfolk, som har hjulpet unge iværksættere. Altså, det må have fundet sted. Det må have fundet sted, ja, men jeg kender ikke nogen eksempler på det, som det gør du måske. Nej, jeg vil sige, jeg har jo i de der netværkssamling, jeg kaster mig over, har jeg stødt ind i flere, som jeg sådan løbende har møder rundt omkring. Og der er altså nogen ældre, der råd ud i ledet af forskellige grunde, og som de har bare svært ved det. Altså, sådan er det. Og de kører altså meget med det der med, når, altså, de skal søge, og de kaster sig over netværkssamling og alt muligt andet. Og så prøver de også lidt iværksætteri og sådan noget, ikke? Og de har alt muligt at byde ind med, men de er måske ikke egnet som konsulenter. De kan ikke gå ud og formidle bang, vel? Mm-hmm. Men derfor kan de godt give modspil til en iværksætter. Mm-hmm. Lige præcis. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi kan finde nogen, der kunne være egnede mentorer. Og jeg vil sige, jeg vil give dig, altså til det møde, jeg tror ikke, at borgmesteren vil være særlig interesseret i detaljerne i, hvordan vi gør det. Ja. Jeg tror, det er langt vigtigere, at vi kan formulere nogle meget skarpe elementer, som vi siger, det her gør vi, det her gør vi, det her gør vi. Ikke så meget om det kan lade sig gøre, hvad vi gør, og hvordan vi gør det. Og
en af de andre ting, men det var så, jeg fik jo det tekstdokument der. Noget af det, jeg også gør, udover det der med visualiseringen, så skimmede jeg det igennem, lagde det væk, og så prøvede jeg at genfortælle, hvad var. Fordi det er det, borgmesteren skal kunne. Hvis hun tager det til sig, så er det fordi, hun kan gå ud, og så kan hun sige, kom her, der er en værksætterplan, vi skaffer bare det. Hun skal have landet, hun skal simpelthen have foræret hendes slogan. Jeg kan godt lide den, der hedder, fra jobsøger til jobskaber. Det er lige en, hun kan bruge. Der mangler et navn på stedet, eller en etiket på stedet, og på nogle af de der ingredienser, der er. Der mangler lige nogle fængende etiketter. Hvis hun får dem, så er hun faktisk ret ligeglad med resten. Hun skal ligesom have en vis sikkerhed for, at det bliver til noget. Og der er også, jeg ser, at det kunne være en fordel, at der ligesom er en bredere rygdækning til det, som hun kan hænge sin hat på. Ja, men der var jo både den og den og den. Altså, så har hun sin ryg fri af et eventuelt forfejlet projekt. Men hvad foreslår du, at vi kommer som en enhed, eller som et joint venture, eller som, altså hvad er der forskellige muligheder der? Hvordan, hvornår er det? Er det den 11.30, den 26. juni. Der er 21 dage, 3 uger, det bliver ret intenst. Altså. Det er godt, at vi ikke har sommerferie, fordi hvis vi skal gøre det her, så, siger, så er der ikke nogen sommerferie. bare lige så klart, at der, selvom det måske godt kunne ændres, indtil videre med ud, vi kommer 3 mennesker. Hvis alle gerne vil med, så vil det hurtigt blive rift om det. Altså, men der tænker jeg, hvis der er et større samarbejde, som jeg håber, det bliver, fordi jeg har ikke lyst til at stå alene med noget som helst projekt. Det lider projektet under. Men så må det jo være, netop være en del af det her med kill the darlings, det må være, at folk kan sætte sig ud over deres ego, og så sætter vi det strategisk mest velkomponerede team af stedet. Sådan, nu har jeg kun sådan meget spæd erfaring med hvad hedder det, kommunale politikere, men den erfaring jeg har er, at den er ikke ved at sige udpræget positiv. Altså der er ikke så mange midler i kommunekasserne lige nu. Og nu, jeg ved, hun havde fået en pulje på 15 millioner, som hun deler med 3 andre. To andre. Og det jeg hørte lidt rygte snak om her forleden, det var, at de er, altså der er allerede folk, der er i gang med at byde ind på dem, inden puljerne overhovedet er blevet lavet. Mm. Det kan vi jo selvfølgelig også blive nogle af dem, der gør. Det bliver ikke en walk in the park. Altså det gør det ikke. Der er mange højt profilerede projekter, som også søger pengene, ikke? Altså på kulturområder, altså sådan som for eksempel det Distortion, der er lige nu, ikke? Det er en super god reklamebanner for København. Og det er nemt, at det bliver ved det aller værste fald, ikke? Så bliver der noget tis i gaderne eller et eller andet, ikke? Så, altså de kan ikke så nemt brænde fingrene på det, som de kan på noget, som måske kunne blive et forfejlet aktiveringsprojekt, ikke? Nej, der har der været lidt, der har været en rive fremme til et par næser, om at den ikke var så god med økonomien og sådan noget, hvor hun skulle stå på mål lidt for det. Det er rigtigt, det er rigtigt nok. Og det er altså, set fra hendes side, så er det jo ikke en ønskeposition, at skal stå på mål for en organisation og deres økonomiske forvaltning. Men jeg ved ikke, hvor stor hendes risikovillighed er. og det der kan være alle mulige ting, der spiller af. Men jeg tror bare, man skal passe på med, og altså vi skal også på en eller anden måde se ud over det her møde med borgmesteren, fordi der kan også... Der er jo masser af andre fonde. Ja, der er nemlig masser af andre fonde. Der er også andre muligheder i forhold til... samarbejder med fagforbund, eller altså der er alle mulige, eller ældresagen samarbejder. Men jeg må sige, i forhold til, altså, jeg siger, det møde, det er forholdsvis snart,
Hvis vi godt vil gøre noget ved det her, ja, så er det en oplagt mulighed, så går vi efter det. Og det tog, altså, det havde en perfekt mulighed til at bede om mødet, og alligevel så blev det, altså det gik 2 måneder, før vi fik en dato fra, vi, altså, der mødte hende og sagde, at lad os tage et møde, jeg er helt sikkert aftalt med sekretæren bare i 2 måneder. Så det er bare lige fordi den borgmester, og nok også de andre, de har travlt det. Mm-hmm. Og det kan man sige, du har fuldstændig ret, det, altså, jeg har så fået et naturligt fokus på, at det alt skal målrettes hen imod det, men ja, altså, man kan ikke lægge alle sine æg lige præcis i en kurve. Men det vil, altså, jeg arbejder bare bedst, når der er, ved jeg, når der er en deadline, når der er en målsætning. Og det, man jo sådan her vil kunne, som jeg har tænkt mig i hvert fald, at bruge den mellemlæggende tid til, blandt andet, udover at få hjælp til at lave det bedst mulige budget for hele det her. Hænger sammen, der ved jeg, der har jeg ikke kompetencer, som det er godt lavet. Men jeg vil hellere have hjælp til det, så det er bedre. Det er at få interesseerklæringer / forhåndsgodkendelser fra oplagt samarbejdspartner. Altså som for eksempel, hvis vi snakker ældre mentorer med en år, så ældre sender, og hvad nu ellers skal finde på. Og min umiddelbare tanke var bare at få så lang og så bred en liste som muligt med sådan nøgleinstitutioner, altså nøgleenheder. Også gerne for dem nogle, eller helt sikkert gerne nogle bestemte forskningsinstitutioner, som er ud af, at vi vil gerne kigge på de her data og gøre noget ved dem og bruge dem i vores undervisning, fordi det synes vi også kunne være helt vildt spændende. Og så videre. Grunden til, at det blev så, altså det er for mig er blevet, bare lige for sådan noget, at det er blevet så målrettet ind imod en mester og så en iværksætterplan. Det var simpelthen bare, fordi jeg så en mulighed, der mødte en gang tidligere, så mødte hende her til et gå-hjem-møde, og hun på det møde formulerede mange af de ting, som i forvejen lå i det her tankegods til ideen. Og jeg så opdagede, at hun havde tilbage i oktober havde meldt ud på Facebook, altså et ganske hjemmetænkt blogindlæg, både omkring iværksætterplan og en frivillighedsplan. Og pludselig sammenhængen med det kunne jeg høre, hvad hun havde snakket om på det her gå-hjem-møde på Copenhagen Projects for sociale iværksættere. Altså, at det kunne faktisk, ja, det var min tolken, fiskede lidt efter, give mig et eller andet, jeg kan bruge. Mm. Så hvis vi skal kombinere noget og få det her tænkt sammen, altså, så måske det, ja, vi skal selvfølgelig prøve at gælde til at afveje, hvad vil en risikovillighed være, så hvor meget risiko skal vi formulere ind i projektet. Ikke? Men jeg tror, det du måske kommer til at hænge på, det er, hvor netop, hvor meget mange politiske penge, vi skruer på. Altså, hvor godt det præcise projekt, vi kan skrue det sammen til at være, fordi der vil være, ja, altså, samt som et godt job bliver slået op, ikke? Altså, der er mange, mange, mange flere ansøgninger, end pengene kan gå til. Jamen, vi skal jo lave projektet, så det er så godt som overhovedet muligt, altså, fordi at, altså, det gør det nemmere for os, tror jeg, fordi så kan vi være ærlige omkring, hvad det er, og så, for mig er det vigtigt, selvom selvfølgelig, at der skal dræbes nogle darlings og sådan noget der, så er det vigtigt, at det ikke bliver, at det ikke bare, det bliver en eller anden ny form for anden aktørordning eller et eller andet, som det skal være noget nyt og anderledes, og det skal være noget, der er så gennemtænkt, så det kommer helt tæt på at virke perfekt, eller forstår I, hvad jeg mener? Altså, det må ikke bare lulle sig ind i det nuværende system, og så resultere i, at vi får et job eller et eller andet, men at det bare bliver en fortsættelse af systemet, som det er. Der skal ske noget på det her arbejdsløshedsområde. Der skal ske noget på den måde, vi ser på ressourcer på. Altså, der skal ske noget på den måde, vi prøver at innovere vores samfund på. Og det er ligesom, der skal være, det skal være, det skal ikke bare være varm luft i ringbind, det skal sgu være ordentligt. Ja, kunne ikke være mere enig. Altså, en anden sammenhæng, måske lige under det her møde, kunne jeg altså battle radikalitet. men altså det, jeg har måttet allerede sluge nok, skal vi gøre, dræbe masser af mine darlings i forhold til det, fordi det stille og roligt, altså, løbet rodet mod en del uger, og bare måtte indse, at altså, skal man have det offentlige med, så man er nødt til at tage, jeg gerne er nødt til at tage mindre skridt, end man har lyst til. Ja. Og få et spræk ind i døren. Men det er bare for at sige, at alt det der, du har lige sagt, ja, jeg tror bare ikke på, at vi kan sigte på, at det sker
med det første projekt. Jeg tror umiddelbart, det bliver svært at nå at lave en homogen ansøgning på vores tre. Og det tror jeg egentlig ikke, vi skal satse på. Altså, og der synes jeg måske, at min idé er nok er stadigvæk sådan, så spæd, kan man sige, at den er svær at pitche på nogen som helst måde. Ikke? Og det synes jeg heller ikke, vi skal og sådan noget. Jeg synes egentlig sådan set, med det jeg har hørt i hvert fald, vil jeg umiddelbart sige, go with what you got, og så tager vi det, og så kan man tage som tæt samarbejde, ikke? Kan vi jo sagtens lave en hel masse ting bagefter og sådan noget, også, men så kan man sige, så kan vi lægge os lidt i slipstrømmen måske, ikke? Og sige, så får I måske noget bygget op, ikke? Også, og så hægter vi os på, eller at vi kan connecte senere hen, eller et eller andet, hvordan det bliver. Det tror jeg muligvis, fordi så kan man sige, så kan vi også søge forskellige ting. Ikke? Altså, der er kompetencefonder og sådan noget, ikke? Også som kan... Jeg tror måske, der er min rygsæk stående. Yay. Gør jeg ikke noget. Fordi jeg forestiller mig nok egentlig lidt måske mere, som Benny også var lidt inde på, jeg ser også gerne, at de projekter, som jeg måske kunne være med til at facilitere, sådan noget, at der bliver et større, at der skal også være et kommercielt udbytte af det. Ikke? Mm-hmm. At vi skal etablere virksomheder på det her også. Og det skal ikke, for mig i hvert fald, kun være events og den slags, fordi det, for mig, nu kommer jeg jo så fra en anden verden, jeg er også vant til at søge fonde og sådan noget, hvor der også skal være en sales pitch, selv på de mest mærkelige ting, ikke? Jeg er specialist i europæisk middelalder, eller på japansk middelalder, det kommer der ikke noget kommercielt ud af, men man skal alligevel, folk skal sidde og føle, at de får noget, ikke? Hvis de giver mig 1,5 million til et forskningsproces, så skal de føle, at de får noget for pengene, og det er jeg vant til, ikke? Også at arbejde med, også, og det ser jeg ikke noget problem i længere. I starten synes jeg, det var, det dræber jo forskningen, men det er egentlig okay at afklare med, og jeg til det her, jeg sidder med, vil det måske virke bedre, kan man sige, i nogen sammenhæng i hvert fald, at det var, at jeg solgte ideen om ældre innovation, som jeg lige sådan kalder det som arbejdstitel, ikke? Også fordi så kan jeg gå ud og så kan jeg søge Velux-fonden for eksempel om ældre aktiviteter og ting og sager, ikke? Hvor hvis det var, at jeg kom ud som repræsenterende en større organisation omkring innovation af yngre arbejdsløse for eksempel i Københavns Kommune, så kunne det måske, så der blokerer man for nogle ting, tror jeg i hvert fald. Fordi jeg tror måske, man skal tænke mere, ikke crowdfunding, men crowdfunding i den forstand, at der er mange småfonde, der godt kunne finde på at støtte enkelte projekter. Og det tænker jeg måske er nemmere, hvis ikke det er sådan en stor organisation, men at man kunne have en paraplyorganisation, hvor vi kunne have vores ansvarsområde, eller hvad man skal kalde det. Det, jeg vil sige, tanken med det var, har heller aldrig været, at vi skulle lave et fuldt formuleret ting. Det må jeg så lige sige. Det er netop, når jeg siger joint venture, så er det netop, så er det et samarbejde mellem fire forskellige parter. Men vi har så nogle definerede områder i samarbejdet. Og der ser jeg nemlig nogle muligheder. Og grunden til, at det kan være vigtigt frem til den 26. det er for at give dig så meget som muligt til det salg, der skal ske. For det er et salg. Det er et salg. At vi får så mange af de gode idéer med ind i den ramme, som du prøver at sælge. Fordi du kan ikke sælge de detaljerne. Det kan du ikke. Fordi det eksisterer ikke endnu. Men man kan godt have sine visioner for det. Og netop det der med at have et meget klart indre bedlen, og hvilke elementer de indeholder det bedlen. Det gør det også meget nemt at sælge delene, for man siger, det kan godt være, at det ikke kommer til at se sådan ud, som du tænker dig, men du er i hvert fald ikke uærlig med din vision om, hvor det skal bringes hen. Altså, det, for mig er det vigtigt. Jeg går aldrig med noget skjult af dagsordner. Jeg vil have
ren mel. Også når jeg ser bagud. Godt være, at ting ikke endte der, hvor jeg troede, men så var der en eller anden grund til det. Og man kan sige, ja, det er rigtigt, man skal ikke lægge alle ikke i en kurv, men det er en udmærket mulighed. Gå efter den som det første, og hvis det ikke lykkes, nå okay, hvad er plan B så? Hvad har vi så af muligheder? Ikke? Jeg tror, at man får brugt for meget af sin energi og sin tankevirksomhed på eventualiteter, hvis man får konkretiseret planens A, B, C, D og E for meget fra starten. Så jeg hellere sige, at vi fokuserer lige på den her mulighed, og så ved vi, at vi har nogle andre muligheder, hvis det ikke lykkes. Som exit-strategi, ikke? Jo. Jeg synes også, lyder meget, meget fornuftigt. Altså, jeg kan rigtig, rigtig godt lide det perspektiv. Det var også altså lidt før, da jeg mødte Joel første gang, og tror, det var det Voksefabrikken, tidligere arbejdstitel for arbejdspladsen, som jeg egentlig rigtig godt kunne lide, som et spil på vækst. Ja. Altså så den her bare altså ja, synergien er begyndt at hænge sammen omkring, at der er flere, der tænker i de her baner, og bare kunne vise borgmesteren, ikke som skal gå i detaljer, men bare ligesom at sige, der prøv lige at se en række af projekter og projektmagere, som arbejder i den her retning. Forskere, der er interesseret i det, ikke? Altså oplagt steder at søge vækst, ikke? Og så institutioner, et væksthus, som vi har taget jobs eller en forhånds kontakt til. Vi venter sådan set bare på, at du siger, at kør, og så stikker os kontakt i forventningen. Ja. Med et budget, der holder. Ja. Nå, nu sidder vi her. Tre humanister, ikke? Du har en turvindskab bare rundt, så ergo, du har mest stand at tale det her. Så skal du bare se min selvangivelse. som selvstændig, der ved at skal på banen nu. må jeg høre, hvad jeres budget er? Altså, eller er det... Det findes ikke nu. Det findes ikke nu. Fordi vi har... Altså, en idé om det, men nej, vi har ikke til at signalere med tal, fordi der er andre ting, der har faldet på plads. Ja, det er fair nok. Og vi stadig arbejder med på det her plan med kan man sige, potentielle partnere. Ja. Det sidste, som vi blev enige om, også med Creature, det var at formulere det i tre versioner. Altså, fordi der er et flow-projekt hen over et år. Mm. Jeg havde en idé om, at ideelt set, hvis det skulle køre bedst ud, altså den der perfekte version, jamen så er det hold af op til 20, som man så vil starte op hver anden måned, løbende hen over et år. Og der havde en sparring, hvor jeg så blev overbevist om, at hvis det skulle startes op, jamen så er der langt større chance for, at det blev gjort, hvis det var sådan et ting, som de kunne byde ud, sådan en store prestigeting, og så forløb, altså fik dem, der så kom med i programmet, fik til et halvt år med mulighed for længe til et år. Ja. Hvorefter du så kunne have altså hele evalueringen op sammen med dataen og så videre. Og den købte jeg så. Men så det vi skal bestemme os for at formulere, det var altså budget, men i tre versioner. Ja. Et eller andet side, hvis der er 100 deltagere. Det er 300, et med 1000. Ja. Ja. Eller kan man sige, op til de her tal. Ja. Altså, fordi det jeg kunne godt forestille mig, at der ville komme flere end 1000 ansøgninger, men det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert, nej. Men højst sandsynligt, altså, hvis folk bare hørte om det, fordi det, mange ville bare få den der sådan... altså, det er en ansøgning, som man lige vil sende tur om ugen af, ikke? Og det kunne give mig et år på dagpenge til at forfølge min drøm. Ja. Jo, ja. Hvorfor der så også netop skal... Det skal afgrænses og kategoriseres, hvad det er for en type virksomhedsidéer, man arbejder med. Ja, fordi det kan man sige, at det er jo det er en helt anden snak, fordi når jeg snakker med humanister og sådan noget, også sådan folk, der er lidt
ældre måske end, end studerende, ikke? Mm-hmm. At hvis vi snakker iværksætteri og sådan noget, jeg er faktisk, så er det ret få faktisk, der sådan har en idé om en forretningsidé for, hvad fanden kan vi egentlig? Ikke? Mm-hmm. Altså det er jo det, humanisterne altid battler med, ikke? Det er, altså, vi kan jo ikke skide, vel? Når, altså når vi sådan, vi ved, vi kan en hel masse, men vi ved egentlig ikke rigtig, hvad det er, vi kan. Og derfor, og så gå ud og så skabe en for, altså lave en forretningsidé og prøve at sælge den og sige, nu så har jeg en idé, ikke? Kan være virkelig svært. Mm-hmm. Og det kan måske, kan man sige, sænke antallet af ansøgere betydeligt. Ja. Det er godt, fordi ja, jeg vil gerne have et år på dagpenge til at forfølge min drøm. Men hvad er min drøm egentlig? Men det er der, vi har de forskellige målgrupper, fordi ja. at der er jeres projekt måske mere rettet mod folk, som har gået og barslet lidt med tanken om det. Ja. Hvor det som vi har prøvet at lave, det er hele tiden med altså sådan en, hvad skal man sige, en projektorienteret tilgang, ja. Som man har været vant til fra universitetet eller fra det hele tilbage til gymnasiet eller et eller andet. Altså det her med at man vælger et eller andet emne, som man synes er spændende, og så begynder man at arbejde i den retning. Sådan forholdsvis uden planlægning og uden, men det som der er blevet sådan evident for mig, det er at det kan lade sig gøre rent faktisk at starte en virksomhed på den måde. Man behøver ikke sætte sig ned og lave iværksætterplanen eller altså de her, hvor man sætter sig ned og laver en SWOT-analyse og sådan nogle ting der. Jamen det behøver man faktisk ikke. Det er rigtig gode redskaber. Men nogle gange kan man komme rigtig langt på en passion alene. Ja. Ikke at man kan gå hele vejen. På et eller andet tidspunkt er man nødt til at sætte sig ind i, hvordan man for eksempel laver et regnskab og sådan noget der. Men hvis vi ovenpå sidder de to drenge der fra Girum, som har gjort det på den måde. Mm. At de startede ud fra en eller anden undren om, hvorfor er der så mange huse, der står tomme? Hvorfor kan man ikke bare få lov til at bruge de huse, der står tomme? Og så det hele startede med, nu er det, det har så taget nogle år, men de har da levet af det et stykke tid, og det nærmer sig mere og mere, at de kan blive selvkørende, også selv når deres fondsmidler er sluppet op. I hvert fald, tror jeg nok. Men det, som måske kan være appellerende netop for humanister, at de ikke behøver at have forretningsplanen endnu. Og det kan være noget, der kan lokke for eksempel humanister eller andre folk, som ikke har tænkt sig som iværksætter i retning af iværksætteri eller i retning af innovation, og give dem noget tillid og noget boost og noget skulle det heller ikke være, fordi jeg tænker humaniorer, vel? Fordi egentlig problemerne er der også for det tror jeg, biotech folk, ikke? Hvis man ikke lige har den der, hvor man siger, at nogen har opfinder, at jeg skulle en ny del. Jeg ser det lidt selvmodsigende netop, at de er nødt til at præsentere en plan for at blive godkendt til et sted, hvor de skal lære at blive, om de er gode iværksættere. Ja. Så altså, okay, så har man en fordel, hvis man lige tager Københavns Erhvervsservice iværksætterkursus, hvor man lærer elementer af at lave en forretningsplan, lave din analyse, lave din told og skat og dine ting. Så får du styr på det, og så laver du en forretningsplan, som du sender til. Jeg synes, den er lidt selvmodsigende. Og det er også derfor, jeg kunne godt tænke mig at gå efter det, der hedder innovation. Men altså, det er bare. Og det går mere i stil med, at altså, har du noget på hjertet, så ser vi, hvor går det hen af. Og man så netop får modspillet til at udvikle sin forretningsplan. Også blandt andre grupper, end man selv sidder i, fordi nogle gange er det også en snæver verden, man måske selv opfatter sådan, indtil man bliver mødt af virkeligheden og finder ud af, hvad er gangbart og hvad er så ikke. Altså det er min tanke umiddelbart, som hvordan jeg selv vil lave målsætninger, ikke? Fordi det er jo også super vigtigt, når man laver sådan nogle ansøgninger, det er at have nogle mål og delmål og sådan noget. Ikke? Det er at ikke kigge så meget på, hvor mange der melder sig til. Fordi der vil være et kæmpe frafald altid. Ikke? Ja. Fordi så finder folk ud af, at det var sgu alligevel hårdere, end de lige havde regnet med. Folk får et job. Men sådan som jeg i hvert fald, og det ved jeg ikke om er den rigtige måde at gøre det på, men det er sådan som jeg tænker, det er at sætte nogle mål op for, hvor mange projekter vil jeg have i gang. Altså om et år, eller om et halvt år, så skal vi have så mange
projekter på det og det stadie i deres udvikling. Ikke? Og efter et år, så vil jeg have. Og det er selvfølgelig mål, og det er ikke sikkert, at man kan leve op til det, men så forholder man sig til det i sin afrapportering, når man skal søge flere penge. Ikke? Men at det, man ligesom lægger frem, at sige, vi har om et år, så har vi 100 projekter. Hvis vi vil have flere projekter end det, så må I give os flere penge. Men med de ressourcer, som vi nu har tegnet ind i vores budget, altså 2-3 medarbejdere, eller hvad det nu kan blive til, ikke? Der kan vi facilitere så også meget. Mere kan vi simpelthen ikke stå indenfor. Vel? Og så kommer man over den målsætning, så er man jo bare super god. Ikke? Og man skal heller ikke sætte den så lavt, at de så tænker, at det er godt nok ikke meget for de millioner, vi skal give til dem. Vel? Og sådan også, så det vil være, i hvert fald være den måde, jeg personligt vil gøre det på. Jeg ved ikke, om I andre har nogle andre holdninger til det. Det er meget præcis. Jeg vil sige, netop i det tilfælde her, der vil jeg måske lave et splittet mål, ja. Der netop hedder, vi vil have skabt succes for at få en høj procent, skabt succes for 80% af deltagerne. Ja. Enten som projekter, der er sendt i verden via vores exit-strategier, og så vil jeg klart definere mine exit-strategier. Et projekt er videreført i væksthusregi. Et projekt er ført til en event, der er afholdt succesfuldt. Altså sådan, så man ligesom gør rede for nogle forskellige dele, man siger, som man siger, det er et succeskriterie. Og så den anden del, eller de er kommet i samarbejde med nogle andre, som enten som freelancer eller honorar ansatte, eller de har fået en stilling. Altså, og det er den anden exit-strategi. Og så samler man det hele i en, der hedder succesfuld exit for 80% af deltagerne i det her projekt, eller sådan noget lignende. Men altså, så snakker vi så en altså en radikal omfølgelig, men en vægting hen imod altså innovation som paraplybegrebet med iværksætteri som et element, en målsætning og en exit-strategi inden for det. Ja. Men det er netop for projektets skyld, så er det for at adskille det fra væksthusene. Ja. De skal fokusere på vækst. Mm-hmm. Og der er det iværksætterprojekter, der skal blive til noget, der skal ansætte mange. Ja. Så de vil have et mål, der går klart i den retning, hvor I kommer i en... I skal gerne adskille en lille smule for det. Ja, og det, men altså, det så altså, igen, tænker jeg bare med på den her, fordi jeg det går lige den konkretisering, der begynder at udmønte sig her. Men altså, det er jo, så begynder det at ligne mere og mere en pitching af arbejdspladsen nu, og så ligesom sige, at vi har benyttet os af din erklæret, kan man sige, intention om, at det skal være en iværksætterplan, kære borgmester, til at præsentere, til at få mødet os at præsentere det her projekt, fordi du har helt ret, du er færdig en del af et større spektrum. Og hvad man kan sige, det er jo så et spørgsmål om at formulere succeskriterierne. De skal jo så opnås ved kraft af, at der er nogle... Og så er det så rammen, der skal ligge der. Kurser, mentorordning, eller hvad I vælger at stoppe ind i den... Hun køber resultatet, at der kommer 80%, altså om det så er 80% succes, hun køber, eller om hun køber x antal projekter. Det er jo så, der er jeg ikke nok inde i hendes fokusområde med det her. Men det skal ligge op til, hvad hun godt vil have. Ikke? Og hvis man så fornemmer lidt, at hun siger, det er antallet projekter. Okay, du får så mange projekter for det beløb. Og så må man bare sortere et andet tal fra. Nej. Altså, Og det betyder ikke, at de andre ting ikke kan gøres, selvfølgelig. Det gør man jo så bare, ja. Når man får penge. Men det er ikke det, der er hendes mål, og det er ikke det resultat, hun skal sælge. Ja. Fint nok, så lader vi være med at fokusere så meget på det, så er det andet, vi måler. Ja. Ja. Man kunne også det er en genial måde at hvad skal man sige, definere sin exit-strategi. Det har jeg slet ikke...
overvejet, så det fik jeg lige noteret. Hvad hedder det? Det kan hjælpe i mange beslutninger. Ja, helt sikkert. Men jeg tænkte på, man kunne også, man kunne se dem lidt som, som sådan en vifte af projekter, som ligger i forlængelse og sådan foran i tid og bagved i tid i forhold til hinanden. Altså at, der, altså hvis man kigger på arbejdsløs for eksempel, hvis det er det, der er det, vi kigger på nu, jamen så er der selvfølgelig nogen, der har allerede, som har overvejet at blive selvstændige. Mm. Og de vil være, de vil, altså som det er nu, er der ikke rigtig nogen tilbud for dem, andet end at sætte sig ned ulovligt på dagpenge og begynde på sit projekt. Mm. Der kunne det jo være et lovligt tilbud, hvor man ordentligt købet også får et skub bagi. Mm. Men så for en undergruppe af dem, der bliver tilskrivet, så undskyld. Nå, altså, ja, altså, i et projekt, så er det et lovligt tilbud, men for en del af dem, der bliver tilknyttet, og ikke alle, bare efter. Jamen det er et tilbud, hvad skal man sige, på paletten af aktiveringstilbud. Mm-hmm. Der er der nu lige pludselig et tilbud, et reelt iværksættertilbud, mm-hmm. Som mig bekendt altså ikke er eksisterende nu. Ja. Den er altså nem at sælge for det første. Den er nem at forstå, og den har sin berettigelse, og den har især sin berettigelse efter beskæftigelsesministeren lige har været ude at sige i en lang kronik, at det er den vej, vi skal gå. Så den vej er ligesom gødet for den der, synes jeg. Så har vi arbejdsplads nu, som er lidt mere måske sådan kaotisk, og som ikke har formål, at der nødvendigvis skal blive projekter og innovation ud af det, men mere, at folk de bruger deres hjerne, mens de i hvert fald er uden for arbejdsmarkedet, mm-hmm. at de ikke sidder passivt på en udskiftningsbænk. Og det er en del, som ligesom, hvis man har en tidslinje, så ligger den før lidt Pelles projekt på den måde, at her, der kan på en eller anden måde faktisk fanges, hvis man skal se det sådan talentudviklingsagtigt, så kan man fange nogle folk der, som hov, nå, men det kan da godt være en mulighed for mig at blive iværksætter. Så kan man sige informere fra det her altså sted om, at jamen, der er det her tilbud. Der er faktisk den her mulighed for at starte et projekt op og gå et år og arbejde med det koncentreret, mens du får dagpenge. Mm. Og så har vi en mentorordning til og med, som er et andet tilbud, som ligger parallelt med, som kan ligge parallelt med begge de to andre tilbud, om at man kan få tilknyttet en mentor, eller en kontaktperson, eller en gruppe, som får tilknyttet en vejleder, eller hvordan man nu kan sige det, ikke? På alle mulige forskellige måder. Så det kan godt, tror jeg, måske præsenteres som nogle parallelle projekter, som både ligger forskudt sådan, jeg ved ikke, om man kan sige tid, men i hvert fald sådan i hvor... Ja, det er også måske lidt forskellige målgrupper i hvert fald. Det er lige forskellige målgrupper, stadier, eller men der er, også, der er også fælles, de overlapper hinanden, ja. Målgrupperne. Ja. Så det kan være sådan en... Altså man kan godt vælge at præsentere det som sådan en lidt en talentudviklingsidé, eller en innovationsudviklingsidé, eller et eller andet, hvor man ligesom starter bredt, og starter med at sige, okay, men det er i hvert fald dumt, at folk de spilder tiden. Så kan det godt være, at altså, de fleste vil jo stadigvæk gå ud og tage et job, eller tage et arbejde, ikke? Altså, det er urealistisk at tro, at vi går fra 80% arbejdstager til 60% arbejdsmager, eller hvad det hedder, ikke? Så det er klart, der vil ikke ske mirakler i forhold til alt muligt ny innovation, og sådan noget, i forhold til sådan et som mit projekt i hvert fald. Men der vil være, i hvert fald være nogle få stykker, som får øjnene op for en anden type tilværelse, og som så, de skal på en eller anden måde komme videre i systemet derfra. De skal have noget tilbud fra det offentlige, og noget guidance, og der ligger det ret godt i forlængelse af, synes jeg. Og omvendt så er det også på en eller anden måde dumt at tilbyde et kursus, hvor et kursusforløb, eller et sådan et kontrolleret forløb,
til folk, som ikke ved, om det overhovedet er det, de vil. Altså, der skal du allerede være lidt indstillet på, at du vil give det her en skalle, så det ikke bare bliver at sidde til et møde i A-kassen eller noget. Men der er jo virkelig stor forskel på, ja, om det er udklikning, altså idéudklikning, eller om det er projektudførsel, ikke? Som vi arbejder med. Ikke? Mm. Og jeg er måske mest lige der, hvor jeg ligger, sådan, så er det der udklikningsstedet, ikke? Hvor man sådan prøver at få nogle ting til at ske, sådan nogle vage idéer, snakke om dem, og så få noget pitching på det, eller noget sparring på det. Ikke? Og jeg ser det ikke så umiddelbart som om, at vi skulle ligge det samme sted. Fysisk. Nej. Altså, fordi nej, det er netop fordi det er meget forskellige målgrupper, vi arbejder med. Jeg kan ikke se en souschef fra Danske Bank sidde her, for eksempel, og give sparring. Det tror jeg, han vil føle sig meget sådan. Det er slet ikke hans, turf, det nej, her. Vel? Nej. Og samtidig kunne man heller ikke forestille sig en ung studerende sidde i et eller andet fancy altså, sted, og skulle, hvor det skulle være meget skjorteagtigt, vel? Altså, der er nogle forskellige ting, men det betyder ikke, at de ikke kan mødes senere jo, eller på et andet stadie. Ja, det er faktisk noget af det, jeg måske søger, eller havde lidt betænkeligheder ved, kan man sige umiddelbart, det var netop, at det skulle være meget alternativt. Mm. Fordi det, og hvis du skal sælge et eller andet til indkøbscheferne fra Coop, eller sådan et eller andet, du virker bare useriøs på dem. Altså, de vil... Du skal starte med at tage de første skridt op ad bakken, hvis du holder et møde eller har sådan nogle faciliteter. Mm-hmm. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at have det forretningsmæssige miljø, men bibeholde fællesskabet og den energi og inspiration, der ligger i at have et meget tæt samarbejde mellem andre. Jeg var ude på det, der hed Iværksætterfabrikken. Der var et kontorfællesskab også, ligesom så mange andre. Og det startede i åbne kontorer derude. Og det, der blev solgt, det var simpelthen de lukkede kontorer. Mm-hmm. Fordi det folk, de ville kunne sidde og holde et møde med deres ting, hvor de et arbejdsmøde, hvor de får vendt nogle ting, uden alle mulige andre følger med i det. Sådan er det bare. Og de vil ikke høre på de andre, der sidder og råber i telefonen og sådan noget. Så folk har brug for det der sådan, hvor de kan gå ind og fokusere på det. Men hvis man kunne kombinere det med de netop åbne miljøer, hvor der sker en masse udveksling af energi og idéer og mennesker og relationer og alt muligt andet. For det mangler der simpelthen bare i alle de der kontorfællesskaber. Det er bare så døde miljøer, der er der. Så hvis man kunne kombinere de to, det ville være min ønskedrøm, vil jeg sige. Altså, jeg tror ikke, du skal undervurdere, hvad det vil gøre ved folk, og i hvert fald ved akademikere, at bare opleve det. Nej. Altså, ved at blive tilknyttet et sted som arbejdsplads nu. Det vil ikke føre til en transformation for alle, men jeg tror ikke, der er nogen, der vil være upåvirket af altså, det. Det vil rykke folk. Det du snakker om, det er fuldstændig rigtigt, og det er lidt sjovt det der med at have... Altså, ufrivilligt. Det var ikke en del af grundtanken, men det er også kommet til at samle de her forskellige typer innovative kontormiljøer, som er ved at opstå. Og som vi snakker om, og der er ligesom... Hver sted er unikt, der har sin egen variant. Jeg ser på, at der er en bestemt formular for, hvordan det optimalt hænger sammen. Men der er noget ved den der vægtning, ikke? Altså, at nogle steder... Altså, hvis ikke man har et rum, som det her ikke kan få adgang til det, og ikke kan holde lidt koncentreret med det, så er det en kæmpe mangel. Men som siger, ja, hvis ikke der er en naturlig netværksudveksling, jamen så mangler man lidt det. Så. Ja. Altså, jeg vil sige, da jeg visualiserede det her slutmål, ikke, der er det faktisk som, altså det behøver ikke at være sådan, men det var faktisk på samme sted, men en bygning, hvor man havde råd over 3 etager, eller sådan et eller andet, for eksempel. Du har den stueetagen, der er en reception, hvor man kommer ind og møder en, der tager imod en, der kan håndtere pakker og brev. Hvad pokker det nu, og ellers måtte være. Og sekretariatet ligger inde ved siden af, og der er mødelokaler, der er fine kontorer og sådan noget. Ikke? Det er de etablerede, der ligger der.
Og så næste etage, det er det der, hvor du har brug for noget kontor, hvor du kan vækste din. Og så er der ellers det lidt mere åbne miljø, hvor du også kommer op, og hvor alle er velkomne til at komme op og sidde og slænge lidt, og det er der er en fest i ny og næ og sådan noget. Så du ligesom havde alle ingredienserne. Og så tænker jeg faktisk, exit-strategien, det er, at målet er, at de flytter etager med jævne mellemrum. Altså, at om du får det. Så, noget, der er konkretiseret til en forretningsidé, der så bliver til en virksomhed, der så vækster lidt, og så flytter de ellers ud i deres egne til sidst. Ikke? Og man netop kunne godt lave det sådan, så man siger, den ene del, det er det, at de køber i projektet. Det andet, det er noget, vi laver i samarbejde med Regus, eller hvad pokker det nu, der er vant til at håndtere den slags. Mm-hmm. Så man ligesom laver et naturligt flow i systemet. Ikke? Og det var også lidt det, at og det var også det, jeg kunne se, de overlapper nemlig hinanden i tankegang. jeg vil så igen sige, at med den målgruppe, eller man skal sige, som jeg arbejder med, der tror jeg, at det er det må endelig ikke blive for institutionelt, hvis jeg kan sige det sådan. Fordi at folk, altså der ligger allerede en masse tilbud for folk hos A-kasserne og hos jobcenter eller hvad, arbejdsmarkedscenter og sådan ting, som jeg i hvert fald personligt ikke brød mig om at benytte mig af. Altså, og det som der var, det som det her sted tilbød mig, og som jeg har snakket med de andre om, som sådan, hvad er det, der er fedt ved det her sted her? Men det er på en eller anden måde, det er godt, at du ikke har projektet fra starten, men så bliver dit første projekt, det bliver at bygge din arbejdsplads. Altså finde, gå ud og et eller andet sted og skaffe et gammelt bord og en stol. Og så, altså det er et bitte små skridt. Så har du allerede udrettet det første. Så har du allerede skabt noget ejerskab om det her sted her. Hvis du finder ud af, jamen jeg sidder bedst bag vægge, jamen så finder man noget til at afskærme. Altså det er ikke nødvendigt, det er i virkeligheden ikke... hvad folk vil komme ind i det der sted, må de selv om. Og det vil altid blive, som det her sted, et meget midlertidigt sted. For de fleste i hvert fald. Fordi at de fleste arbejdsløse, gudske tak og lov, kommer i arbejde lynhurtigt. Så der vil også være en enorm udskiftning sådan et sted der. Og der vil, altså der vil være meget fokus på den her midlertidighed. Måske er stedet også bare et midlertidigt sted, så det aldrig når at blive rigtig etableret. Der vil helt sådan være en, som der også er her, en frist på, at jamen, måske om et år eller to år, der skal det her sted rives ned, og der skal bygges noget nyt. Og det er det, der hele tiden er udgangspunktet, men det er det, der også gør, at vi kan sidde så billigt, som vi sidder. Og jeg vil egentlig også forlange af deltagerne, at de skulle betale en husleje selv, for at igen at skabe noget ejerskab. Men det er min del af det. Altså, jeg tror, vi skal... Altså, at samle det hele i et hus, for eksempel, det tror jeg bliver rigtig svært. Og det bliver en enorm stor enhed, der kræver en masse administration. Jeg tror, derfor måske ikke græsrod, altså det er virkelig græsrods organisering, som der er her, ikke også? Jo, præcis. Kan være svært at Det kan ligesom du ikke skalere op. Og du kan ikke skalere op. Det er måske heller ikke så nødvendigt, kan man sige. Vel? Fordi man kan godt have et center, kan vi kalde det, et center, et hus, ikke? Hvor man havde de mere sådan... hvor det ikke var så græsrodspræget. Nej, men det er rigtigt. Men det betyder jo ikke, at man ikke også kan have... samarbejde med et hus som det her, hvor folk fra herfra kommer ind og besøger hovedkvarteret. Det lyder altså bare så vildt. Men at hovedkvarteret kommer, også kommer ud og kigger de her steder. Men nu skal jeg, altså en ting, det er, hvilken vision vi ligesom arbejder hen imod, og så hvad der er konkrete tiltag. Det skal man passe på med, at man ikke forleder sig af. Jamen, det er rigtigt, men igen, det kan også vende sig vise styrken i, at jamen, altså,
hvad hedder det, den her sammenslutning af projekter, den favner virkelig bredt. Mm. Altså den favner både den sådan hvad skal man sige, den traditionelle iværksætter type som har drivet allerede og som bare skal have noget guidance og noget hjælp til hvor man går hen og nogle forskellige ting. Men den favner også den der person, som aldrig havde forestillet sig, at vedkommende skulle blive eller kunne blive iværksætter. Så jeg tror, at vi skal prøve sådan, hvis vi skal finde, når du skal sidde overfor en AME og ligesom forklare, men det er ikke kun et projekt for den klassiske iværksætter. Vi har også det her tiltag her. Måske kunne man formulere det som tre tiltag, hvor man bare forklarer dem hver super overordnet. Og det kan man sige, at jeg kan godt lide visionen om et hus med flere forskellige etager. Det du snakker også om, det er allerede der er for stratificeret, altså og for sammenkørt i forskellige miljøer, altså hvor bare det, at vi kan sidde og have den her snak og ved, at de her forskellige miljøer bør og kan komme til at arbejde sammen, og ikke er modarbejdende eller adskilt fra hinanden. Om det ville kunne bære i samme hus, det måtte tiden vise, tror jeg, der er nogen, der kan planlægge. Man kan ikke planlægge det, og så sige, nu søger vi om et hus. Det kan vi ikke, vel? Altså. Man søger 20 millioner på drift og sådan et, men det kan vi jo ikke gøre. Det vil være kommunens måske, det vil typisk være den måde, man vil gøre, når man, som, hvis man skulle lave et kommunalt tiltag, ikke, så vil man lave et, okay, så bygger vi et iværksætterhus, og så prøver vi at lave nogle, altså, men så bliver det tit så konstrueret, så det er svært at fungere her. Nogle rammer, som, så det er et innovationsprojekt, nogle rammer, som kan udvikle sig. Ja. Altså, fordi det vi forsøger at sælge, det er et blå projekt hen over et år, oprindelig tanke var, som kan producere nogle data, som kan, altså, så der findes nogle fucking data, hvor meget nu man bliver ud af, således at de politikere, der måtte ønske det, og det vil der være om et år, altså et år efter det her projekt er kørt, og det vil sige halvandet år i fremtiden nu, best case probably, jamen så vil verden så meget anderledes ud, og så vil der være mange politikere, som gerne vil have fingre af de data for at få at køre det her hjernekommune på national plan, tænker jeg. Jeg tænkte lidt, altså, men det, da jeg skimmede den også, der var min vurdering, at hvis jeg skal købe sådan noget, så tænker jeg, hvis man fjerner det der pilot fra det, fordi det virker sådan, så at vi forsøger lidt at signalere det lidt samtidig. Vi har det her projekt, og om det så får lov til at fortsætte, det er noget helt andet. Men fjern piloten og så sige, at vi har det her projekt, det kan gøre det og det. Om et par måneder har jeg jo de der data fra det kursus, som jeg regner med er rimelig overbevisende. Og vi har jo sagtens kaldt det kursus innovativ aktivering, eller hvad vi nu vælger at sige. Og det er et eksempel i en branche, i en situation, vi vil godt brede det til generelt til iværksættere. Og så kan man sige, så har vi også noget pilotdata på det. Helt klart. Så det pilotet, det kommer ind bagefter. Det er jo også bare, det er jo gule klinet i hatten, altså, du får lov til at referere til det, ikke? Altså, det er bare en af de gode grunde til. Nu skal jeg altså lige gå ind i toilettet. Jeg sidder også og tænker sammen. Skal vi Tag 5. Ja, det vil jeg kunne du også godt lige tænke. Man begynder at blive lidt hurtigere. Ja, jeg begynder at har vi virkelig samlet gruppe, hvor der ikke er nogen ryger? Fordi det er fucking sjældent, det skal. Nå, ja. Det var sjældent. Det var sådan en anden del af pausen. Hvad hedder det? Spændende. Men man kunne godt, altså måske skulle man til næste gang, eller hvad det hedder. Nu er det ikke, fordi vi er slut nu. Nej, vi er ikke helt færdige endnu. Men man kunne godt til at tænke i målgrupper måske, selvom det er sådan en lidt traditionel måde at tænke det på, men så fordi det er i hvert fald et sprog, man kan forstå, hvis man er kommunalborgmester. Altså, hvad er det egentlig? Det er jo
Glemte afstemning. Nå. Hvor lang tid vi har. Åh ja. Altså maksimalt. Ja, det er rigtigt. Ja, hvor mangler en deadline. Ja. Lad os se. Jeg er desværre, jeg rejser desværre i aften i en uge. Så jeg er ikke med, hvis der skal sådan, hvis vi skal holde møde næste uge for eksempel, så kan det først blive fredag. Hvis vi skulle sådan snakke lidt mere om jeres. Ja, det vil jeg gerne, men fedt at vide, fordi så i så fald vil jeg så tage kontakt til dig efter den uge. Ja, altså jeg er hjemme torsdag. Aften og sådan noget. Så fredag er jeg på arbejde igen. Fordi en af de ting, som altså, jeg er meget bevidst om, at den her mangler noget erfaring med, ja. og vi faktisk mangler erfaring med i gruppen, det kan jo være, det sidder du netop med, fondsansøgninger. Ja. Og det, og især det er godt lige den måde, du meldte ud på, at du har gået igennem de etiske og mulige psykologiske kampe, man skal for at kunne arbejde med det, og ikke bare sidde Og det og nogle af de ting, jeg har lært i hvert fald, det er, at med mine egne forskningsprojekter, det er, du skriver et og gør noget andet. Ja. Du tager pengene og løb. Ja, ja. Og selvfølgelig skal der så ligge en rapport bagefter, ikke? Også om, hvad har du egentlig gjort? Men det må man så finde lidt til. Hvis du er akademiker, især hvis du er humanist, så kan du fucking godt producere en rapport, der matcher, hvad de gerne vil. Det kan du jo godt. Du skriver jo, hvad du har sagt, du har lovet dem, ikke? Også, og så siger du, ja, men det er det, det handler om. Ikke? Og så de kan jo ikke, de går jo ikke i detaljen og ser, om den artikel, han har skrevet, handler den nu også om. Altså, det er jo ikke... Ja. Altså, og der har jeg måttet... Hvor tidligt i processen med at støtte på folk, som fortalte dig, at det er sådan der? Eller det sådan kan du gøre? Det gjorde jeg, da jeg havde søgt en PhD-stipendium og fået afslag et par gange. Okay. Der sad jeg i Japan, så der var det svært, og jeg boede i Japan 2 år, da jeg søgte. Så der havde jeg ikke det store netværk, kan man sige. Men da jeg så kom hjem og snakkede med nogle vejledere på universitetet, så sagde de til mig,
de kiggede min ansøgning igennem og sagde, lad være, underspil det der. Jeg kan godt se, det er det, du måske allerhelst vil, men tone det lidt ned og sæt noget andet op i forvejen. Altså, i starten skal noget af det, der er rigtig spændende, det skal komme der, ikke? Og så kan alt det andet komme senere. Ikke? Altså, bossbrydelsen skal komme op i starten. Ikke? Altså, jeg arbejder konkret med japansk middelalder, ikke? Men det skriver jeg jo ikke. Sådan i første omgang, når jeg søger jobs, skriver jeg jo heller ikke. Jeg er specialist i japansk middelalder, så der er jo konfliktstudier, jeg er så ekspert i, ikke? Fordi det er sådan noget med krig og vold og noget. Ikke? Ja. Så det er konfliktstudier, og det er konflikthåndtering i statssvage samfund. Ikke? Mm-hmm. Det kan folk bruge til noget mere i hvert fald, end at sige, at det er sådan noget, der skete for 700 år siden. Ikke? Men i virkeligheden er det jo det der for 700 år siden, jeg sidder og arbejder med. Men det er sådan den der at kalde det noget andet, eller prøve at finde de rigtige ord for det. Ikke? Og ja. det er det, der sådan er, tror jeg i hvert fald, er det gode i fondsansøgning. Det er, at man skal give dem den der appetitvækker i starten, og sige, det er det, vi kan bruge til noget. Ikke? Mm. Det ser vi jo i nyhederne hver dag. Ikke? Mm. Og så kan de se, at det er et stort problem, der skal løses. Ikke? Og så vil de give penge til det. Ikke? Og så kommer alle mellemregningerne og alle de der ting, det gemmer man lidt væk. Ja. Og det får vi som regel heller ikke set særlig meget på. Nej. Jamen altså, i den forstand også, i forhold til, hvad du sagde tidligere, altså det, jeg vil sige, mine argumenter mod unuanceret vækst er ikke kun ideologiske, de er dybt funderede velsvede osv., men de skal bare helt væk. Altså, de skal helt væk fra alt, hvad der har med det her at gøre, og i forhold til at sælge projekter. Og jeg har fået dem næsten væk, vil jeg sige. Men jeg er klar over det, og i den forstand, altså det, hvis vi skal have nogle gange gjort sælge noget som det her, jamen, så skal man jo snakke vækst også, og snakke med om vækst. Men vækst kan jo være mange ting. Ja, og det kan det nemlig. Og det behøver ikke at være kun økonomisk. Det kan også være livskvalitet, for eksempel. Altså, det er jo også, det er faktisk også en vækstparameter, man tænker over som politiker også. Ikke? Det er jo ikke kun bundlinje heller, trods alt. Og bare ord som færre dagpenge, ikke? Altså, er et udmærket salgsargument også. Ikke? Mm-hmm. Om det er så, hvilken kategori de så lander i bagefter. Mm-hmm. Det, Men mere end altså din sådan opdeling af forskellige former for exit-strategier, vi gør der stort skridt frem allerede der. Tænker jeg, så det anden afdeling her, det bliver den automatiske konkretiseret, det er lige opdaget, tiden også går hurtigt, og jeg er nødt til at stoppe 6-20 minutter i hvert fald. Okay. Yes. Men hvordan er det, altså... Man kan også sige, for at undgå lidt den der sådan vækstdiskurs, hvis man ikke skal sådan italesætte den alt for meget, så det er jo vel også op til de folk, som deltager i de her forskellige projekter, altså de arbejdsløse eller hvem det er, at de skal jo ligesom selv definere, hvad det er, de vil med det, om de vil lave en klassisk virksomhed, som skal være en vækstvirksomhed, eller om de vil lave et eller andet. Det må på en eller anden måde være op til folk selv, synes jeg.